så skal der endnu en gang være lidt smæk i handsken. Vi skal selvfølgelig på besøg hos Gilei Bokseklub, hvor de nye lokaler og helt fantastiske faciliteter har givet klubben et gevaldigt skub fremad i medlemsantallet. Vi var forbi for lige at høre om, hvordan det står til, og selvfølgelig også lige for at høre lidt om lørdagens spændende stævne i Gilei. Thomas, vi står nu her i de her, jeg vil næsten sige, gudsbenåede lokaler, som I har hernede i Gilei Bokseklub. Hvordan har det sidste års tid været for jer nu, hvor I har fået de her nye fede lokaler? Jamen, det er faktisk svært at beskrive. Der er ingen sammenligning i forhold til de lokaler, vi kom fra. Vi har fordoblet vores medlemstal med 120%. Vi i dag så er vi en flerstrenget forening, hvor at vi har 9 fitnesshold, der spænder vidt, lige fra fitnessboksning til crossfit til yoga, er hernede. Og ud over vores ungdomshold, så har vi også et kamphold, der træner hernede 4-5 gange om ugen. Så man kan sige, at vores forening, efter vi har fået de her lokaler, har været i rivende udvikling. Og hvorfor vi også er glade for at have fået de her lokaler herop, det er blandt andet, at vi kan holde de her små, eksklusive, intime stævner, hvor publikum kommer helt tæt på begivenhederne. Og det gør altså noget, og det er et af de her særlige stævner, vi har på lørdag den 21., hvor dørene de åbnes kl. 15, stævne starter kl. 16, og der vil være ca. 13-14 kampe. Jeg vil ikke gå så meget mere ind i kampene, fordi at, det vil vores trænere gøre, men jeg kan i hvert fald sige, at de 6 af kampene er U19 landskampe med de allerbedste landsholdsbokser for U19 Danmark, som møder Tyskland. Så jeg er helt sikker på, at der bliver virkelig seværdig boksning og med smæk for skillingen. Og hvis man nu står her og bare tænker, for sagomæl, jeg skal ned og kigge noget boksning her på lørdag. Hvordan ser det så ud med billetsalget? Det ved jeg tidligere har godt kunne være lidt op og ned jo. Men hvordan er det så gået den her gang med billetsalget? Man kan sige, som det er lige nu, så er der udsolgt. Der er ikke plads til en eneste mere. Vi overholder det, man må være herinde, og derfor er der faktisk ikke flere billetter, der er udsolgt. Så hvis ikke man har været der, så er det bare ærgerligt? Så kan man se det på netavisen, hvor at de livestreamer hele stævnet. Så der vil være mulighed for at se det her fantastiske, eksklusive og noget intime boksestævne. Det kan man gå ind på netavisen.dk, og så kan man følge stævnet der. Hvordan og hvorledes er det så nu her? Fordi vi har jo prøvet hernede et tidligere stævne. Der har I lige fået lokalerne, og det hele var meget nyt og sådan noget. Og der er jo ikke en stor højde til loftet jo. Der er ikke en stor højde til loftet, det er det ikke. Så de boksringer, eller den boksring, I ser allerlængest væk nede bagved, det er den ring, der ligesom bliver transporteret ud til midten her, og så bokser man i den ring. Og den ring, den har de mål, der kræves for at bokse kampe. Så på den måde overfylder vi, eller overholder vi reglementet for bokseringsstørrelse og de ting. Nu ser jeg på de gamle lokaler, I havde før, ude på Parkvej. Mm. Det var virkelig tight. Altså, man skulle virkelig være gode venner for at sidde derovre og være en boksekamp. Ikke? Ja. Hvordan er det så nu her? Kan I brede jer? Altså, er der hvor meget, bare i procenter sådan cirka, hvor meget ekstra publikum er der plads til? Jamen, jeg tror, vi har plads til en 50 ekstra. Og det lyder ikke af meget, men det er det faktisk. Der bliver cirka en 140-150 tilskuere, som kommer til at opleve det her stævne på lørdag. Og der bliver lys, der bliver lyd, der bliver røg, og der bliver mulighed for at købe øl, vand og vin, og der vil også være noget mad, man kan gå ud og købe og sådan nogle ting. Så det bliver super fedt. Og så kan vi så lige understrege med det samme, det er jo, at det her, det er jo en forening i Gilei. Mm. Altså, hvor gammel er Gilei Bokseklub i det hele taget? Hvor mange år har det egentlig eksisteret? Jamen, Gilei Bokseklub blev startet i 1982 af Per Højris, som desværre døde i en alt for tidlig alder. Og bokseklubben, de startede egentlig med at træne nede i biografen
der lå nede ved Rema. Der lå en biograf, og der startede man med at træne, og så blev man rykket op i nogle klasseværelser op på Roskildevej, for derefter at komme ned i deres gymnastiksal. Og der var man en del år, indtil idrætshuset ude på Parkvej blev bygget. Og der var vi så ude indtil for et år siden, hvor vi fik de her lokaler, og faktisk, det synes jeg godt, man kan sige, fået nogle af de fedeste bokselokaler, der er i Danmark. Jeg vil sige, der er plads til, jeg kan stå og kigge her på fire bokseringe, og så er der ellers bare et gigantisk motionscenter bag ved mig. Ja, det er så rigtigt. Der er masser at byde på hernede. Der er masser at byde på, og jeg tror også, det er derfor, at vi er en forening, der er rigtig meget i vækst, efter vi har fået de her lokaler. Vi tilbyder fitnessboksning, yoga, crossfit, kamphold, ungdomsboksning af allerhøjeste kvalitet. Så jeg synes virkelig, vi har noget at byde på. Og hvis man nu sidder derude og bare tænker, jeg skal ned og have noget motion, og måske skåre mig et blåt øje undervejs også. Hvor kan man finde noget mere om Gilei Bokseklub? Jamen det kan man inde på vores hjemmeside. Man kan egentlig bare gå ind i Google og skrive Gilei Bokseklub, så kommer vores hjemmeside frem. Vi er også på Facebook. Der har vi, altså man kan sige, at vores fitnessafdeling hedder egentlig Basecamp Fitness. Og hvis man går ind på Facebook og skriver Basecamp Fitness, så kommer deres Facebook-side frem. Man kan også følge os på Instagram, men ellers vores hjemmeside, der er alle de nødvendige oplysninger, der er relevante. Yes. Jamen, så vil jeg sige tak for snakken her, og så se frem til at se noget fed boksning og lidt slag i handsken her på lørdag. Ja, præcis. Vi glæder os også. Tak skal du have. Oliver Møllenberg, så fik jeg egentlig langt om længe fat i dig igen, fordi at sidst vi snakkede sammen, der havde du besluttet at lægge boksehandskerne på hylden, og alligevel så har du jo kørt løs derudad med boksning alligevel. Du er blevet landstræner. Kan du så lige fortælle sådan lige 2 minutter lidt om det? Ja, jeg fik et tilbud om at blive ungdomslandstræner for U17 og U19 bokser. Det ser jeg til, men samtidig er jeg jo stadig cheftræner hernede i Gilei Bokseklub, hvor jeg investerer jo al min tid ned i. Hvordan har det været det med at gå fra at være bokser og så over så og nu at være træner? Det er ikke så svært, som faktisk jeg havde troet, for jeg har været træner sideløbende, samtidig med at jeg selv boksede, men selvfølgelig jeg ikke selv skulle op til træning hver dag og alle de ting der. Det er jo specielt, men lad mig sige, man har vendt sig til tanken og accepteret, at det ikke sker mere. Og så ser jeg en masse glæder i den her trænerrolle, jeg har indfundet mig med. Så lige nu så er det faktisk super fint, og jeg nyder at være træner. Man skal jo bare lige kigge lidt på Facebook, så kan man jo godt se, at du har jo fået kørt et par navne rigtig godt og grundigt deropad. Mm. Kan du nævne et par stykker sådan lige hurtigt, som du ser frem til at... Jamen, Gilei Bokseklubs 2 allerstørste stjerner, det er jo selvfølgelig Silas Grøholt, som har været landsholdsbokser i en årrække nu, har investeret i nogle gode resultater. Sidst blev han nummer 5 ved rummesterskaberne. Så har vi vores kvindebokser, Sofie Rostov, som vandt VM, verdensmesterskaberne sølv, sidste år i november, og har deltaget til OL-kvalifikationen her i år til European Games, og skal igen prøve at kvalificere sig til OL i 2024 her senere. I næste år her, så det er 2 af vores allersatste stjerner og 2 bokser, jeg er jo stolt af at have kunne føre dem op, hvor de er i dag. Du har også et par upcomers, kan man ikke kalde dem for det? Jo, bestemt. Der er en masse bokser på vej frem op i Gilei. Vi har både helt fra U15 bokser til U17, U19 og så selvfølgelig elite bokser, som der er på vej frem. Så i Gilei Bokseklub lige nu har vi altså 24 kampbokser. Og er mellem 30 til 35 til træningerne, så jeg må sige, at vi er i rivende udvikling, også på kampholdet, og der kommer mange flere bokser endnu. Så det lyder jo helt fantastisk. Og det er der nogle af dem, som vi så får lov til at se her til stævnen, der skal være her på lørdag, fordi det er jo det, jeg skal snakke med dig om rent faktisk, det er, hvem skal bokse her på lørdag? Hvem kan man komme til at se? Jamen, vi kan komme til at se 7 lokale boksere, og så ser vi altså 6 landskampe, U-landskampe, ungdomslandskampe mellem Danmark og Tyskland. Og for at nævne nogle få, så kan vi se frem til Silas Grøholt, som skal bokse for Danmark i hans første kamp på hjemmebane for landsholdet. Så kan vi se frem til at skulle se dygtige bokser for Gilei. Vi kan se Hussein Khalifa, som har ventet guld til HSK her i weekenden. Vi kan se et comeback af Kevin Vindemuth, som skal bokse, og hjemmebanefavoritten, som altid leverer gode kampe, Nikolaj Vige, en rigtig Gilei-dreng, som altid har blod over det hele, når han har bokset. Så der er masser at se frem til, og vi glæder os helt vildt til
til at vise de her boksere frem. Og det er et stævne, hvor vi viser vores upcoming boksere. Det er de boksere, der ikke skal deltage til Danmarksmesterskaberne eller lignende. Det er de, der har fået lov til at få et stævne her i klubregi, hvor de skal vise sig frem. Og så, modstanderen, det er jo så fra Tyskland. Altså, hvordan, det er en ting, jeg altid undrer mig, det er, hvordan bærer man sig med lige at matche de her? Det nytter jo ikke at tage en eller anden, der bare moser dem over det ene hjørne med det samme jo. Der skal jo også være noget udfordring i det, ja, men ikke for meget. Nej, bestemt. Altså, Danmarks Boksunion har kommet en forespørgsel til det tyske forbund om en landskamp mellem Danmark og Tyskland, og så vender Tyskland tilbage til vores head coach, Rashid Idrissi, som står for det, og sørge for, at de bedste tyske boksere møder de bedste danske boksere i den her U-landskamp. De Gilei-boksene, de bliver meldt nationalt og bliver meldt mod danske boksere, som både Tobias og jeg står for. Så landskampen mod Danmark og Tyskland, det er de bedste i verden, skulle jeg sige, der møder hinanden der, ikke? Bedst muligt. Yes. Hvordan ellers... Kan man sige, dem, som ikke er i landskamp, men som bare er gelejebokser mod, er det så bare gelejebokser mod gelejebokser, eller kommer der også nogle udenbys fra Danmark? Det er alt udenbys. Altså, det vi møder både folk fra Sjælland, Fyn og Jylland, som kommer nær og fjern for at møde os. Vi skal frem til et nordsjællandsbrag mellem Gileje og Hillerød. Vi har vores ukrainske bokser, Simon Topsi, som kommer hjem fra Ukraine i morgen, hvor han har været en lille smule forbi. Kommer hjem i morgen og er klar til kamp på lørdag, hvor han møder en rigtig stærk bokser fra Hillerød. Det er en kamp, jeg personligt ser meget frem til at se. Så har vi, som jeg nævnte før, Nicolai Vige, som møder en stærk bokser for Horsens. Vige, han laver altid nogle seværdige kampe, hvor der er smæk for skillingen. Ellers så er det dygtige bokser, som sagt, Kevin Vindemuth laver et comeback efter 2 års pause, har været et talent, vi virkelig så frem til at føre frem her i Gilei. Han mistede desværre lysten, men har fået sulten tilbage til boksning, og jeg glæder mig helt vildt til at se ham i hans comeback-kamp. Så der er masser at se frem til i rent klubregi for Gilei Bokseklub. De bliver med så hårdt mod nogle dygtige danskere, og jeg glæder mig til at se, hvad de kan bevise publikum på lørdag. Og vi kan lige godt sige med sammen, at skulle man så være så en af de uheldige, der sidder derude og ikke har kunne score sig en billet, så er det altså at følge med på netavisen.nu, og der kan man se bokskampen på lørdag fra kl. 16. Præcis. Godt. Tak skal du have, Oliver. Selv tak. Esrum Kloster byder altid på masser af sjov, men det er især for børnene i denne efterårsferie. Vi har været forbi at kigge i det gamle munkkloster for at få en lille rundvisning. Til sidst i indslaget hører vi sågar om en af de rigtig uhyggelige historier, som man kan opleve i Esrum Kloster. Kan du fortælle lidt om, altså, hvor er vi henne lige nu? Det kan du tro. Vi er i Klostergården, ja. På Esrum Kloster og Møllegård. Ja. Og vi har et arrangement her i efterårsferien, som hedder Gådefuld Efterårsferie. Ja. Og her kan man komme og prøve sådan et gådespil, vi har lavet. Det hedder På sporet af munkenes hemmelighed. Og i virkeligheden så handler den her efterårsferie meget om det her med, hvad sker der, når mennesker mødes om hemmeligheder, og hvad sker der, når vi holder på viden, som andre ikke må få at vide. Hvor i alverden, så... hvordan vælger I så det tema? Jamen det er jo, man kan sige, munkene på Esrum Kloster i middelalderen var jo, det var en lukket klub, nærmest en form for loge, selvom det kaldte man det ikke dengang. Så der er et eller andet meget, vi synes, der er noget fascinerende omkring det med, at når mennesker ligesom mødes i lukkede klubber og deler noget viden sammen, som er utilgængeligt for andre mennesker. Og i virkeligheden er det, som den her efterårsferie handler om, at man kan blive optaget i de hvide munkes loge. Og for at blive medlem, så skal man igennem 7 prøver, og så det her gådespil, man så skal prøve. Og, man skal, og til sidst så finder man frem til den store hemmelighed, som jeg ikke vil afsløre. Og så bliver man ligesom optaget, og så skal man beskytte en 800 år gammel hemmelighed. Det skal man hjælpe logen med. Ej, men hvis jeg var knægt i den rette alder, så havde det da været helt vildt spændende. Ja,
Så der er noget fascinerende omkring det her med loge, også fordi det er noget, der det har eksisteret jo i mange, mange, mange hundrede år, som jeg sagde, ja, også her på Esrum Kloster. Men det, loge er jo stadig noget, der findes i dag, og lukkede ja, klubber, hvor man virkelig er meget hemmelighedsfulde sammen. Men det er stadigvæk blevet lidt mindre seriøst, fordi det er rigtigt, at i gamle dage havde man jo loge blandt andet som kristen, fordi man var blevet forfulgt, og sådan, man prøvede ligesom at holde det skjult. Jamen også sådan lukkede klubber, altså der er jo sådan mange lukkede kristne, altså sådan religiøse klubber, Opus Dei og altså alt sådan noget, ikke? Og i virkeligheden er der jo også altså gamle loger, som for eksempel Tempelridderne, Frimurlogen findes også stadigvæk, altså der er sådan... Der er også mange, kan man sige, ting og sager, eller sådan, som stadig er meget hemmelighedsfulde steder. Altså for eksempel sådan noget Vatikanets arkiv. Ja, ja. Jo, der kommer man ikke bare ind. Det er det. Altså, og hvad for nogle hemmeligheder er der derinde? Det er helt vildt fascinerende at tænke på. Ikke? Ja. Men i virkeligheden er det også dermed, at når mennesker sidder på en viden, som ikke er tilgængelig for andre mennesker, så sidder de faktisk også på en særlig magt. Man kan sige, det er den måde, vi ligesom trækker tråde tilbage til Esrum Klosters historie, fordi i middelalderen, der var det jo kun adelen og de rige, der kunne læse og skrive. Ja. Så derfor så kunne de ligesom kommunikere med hinanden. De kunne dele viden på skrift. Og det er der jo en meget stor magt i, når resten af befolkningen ikke kan det. Ja, for søren, altså, så er der jo enormt sådan, begrænset adgang til helt almindelig viden. Det lyder faktisk også som et lidt tungt emne for børn. Hvordan får I det ned i børnehøjde? Ja, det er jo så det. Det siger vi ikke til dem. Det, det er sådan, det kan man sige, det er sådan lidt indefra og ud. Og sådan, det er det, vi gerne ønsker, at måske forældrene reflekterer lidt over. Så synes vi, det kunne være spændende, det der med, hvis børnene på en eller anden måde oplever, okay, hvad vil det faktisk sige, det der med at holde på en hemmelighed? Jeg sidder inde med noget viden, som jeg ikke må fortælle til andre logemedlemmer, som vi jo leger. Ja. Det er jo en leg, det er en leg, vi leger, ikke? Det er men, og man kan sige, det synes de faktisk er ret spændende, det der med at blive optaget i noget, som er lidt lukket og lidt hemmeligt. Kan du mærke det, fingre dem? Fuldstændig. De bliver sådan, nu, når jeg står herude, så leger jeg, at jeg også er logemedlem. Og så må jeg jo gerne snakke med dem om hemmeligheden. Ja. Og så bliver det sådan, vi må gerne snakke med, du må ikke snakke med din bedstemor derhjemme, men du må gerne snakke med mig om det her. Så det synes jeg er spændende. Og så synes jeg, det er jo gåder, man skal løse. Det er sådan lidt mystisk, det er også formuleret sådan lidt, sådan lidt mystisk. Så det der med gåder, koder. Det er jo bare jeg kan faktisk huske som barn, altså, så lavede vi også koder med hinanden, og sådan noget. Altså, man gik meget op i det. Nemlig, ikke? Præcis. Så og det. Der kan man så, ud over det spil her, så kan man, har vi inde i vores børnelad herovre, der kan man, der har vi sådan prøvet at lave en masse inspiration til, hvordan man kan skrive i koder. Altså, skal vi lige prøve at gå over en gang, fordi der har jo virkelig også givet den gas, kan man sige. Ja. Er det her gæt fra ungerne, eller hvad? Det her, det er nogen, som har skrevet nogle hemmelige koder og sat dem op på væggen. For eksempel her er der nogen, der har skrevet i det, der hedder frimurkode. Nå, også her. Og så er der nogen, der har skrevet i runer. Ja, det så jeg herovre. Ja. Den her, den ligner sig lidt runeagtigt i hvert fald. Og ellers, man kan både skrive i koder, men man kan også prøve at skrive sit eget navn på forskellige andre sprog. Ja. Altså græsk for eksempel, eller skal vi se, hvad der er egentlig. Nu kan jeg ikke engang huske det. Ja, ikke lige dem, men på græsk i hvert fald, og rune og runesprog også, ikke? Altså sådan, så det, og det er jo også en måde at kommunikere hemmeligt til hinanden. Altså hvis du og jeg kan et sprog, som ingen andre kan, så kan vi virkelig sige noget til hinanden, som ingen andre kan forstå. Herover der kan man gå lidt i læge, men man kan faktisk mest af alt kan man bage sig en lille logekage. Mm. Det er jo sådan tit i loger, også de nuværende. Der fylder det at spise sammen med sine logemedlemmer faktisk en del. Altså, det er vigtigt, at man lige sidder og man får noget til, man klarer ligesom hjernen ved at få noget mad. Ja, og, det er sådan lidt i fællesskabet sådan. Ja, og man skal sætte sig ned, og det man taler om i loger er jo ikke kun sådan noget fagligt, men det er også, man inspirerer hende også hinanden til ligesom, om, hvordan skal man leve sit liv, og hvordan går det, og det er tit under de her måltider, man ligesom taler om det. Ja. Så derfor så det, fylder det en del af det, har vi så lavet her, så kan man lave bag sig en lille kage over bål, og det er uhyggeligt, når det er udenfor, ikke? Så kan man sætte sig og røre lidt, tage noget dej og noget smør, og så kan man lave sin egen kagedej. Og det vil sige, at altså, når entréen er betalt, så er der adgang til det hele herinde? Ja, okay. Fuldstændig. Så man både udleveret gådespil, og man kan lave kager, og besøge det der
skriveværksted, gået kodeværksted. Ja, og så kan man kigge på og læse lidt om hemmeligheder og sådan herinde, ikke? Men du kan se, at der er nogen, der er i gang med at løse en af gåderne. Nu skal vi jo ikke vise, hvad der er i kassen. Det må folk selv komme og se. Det er det. Hvordan er det i... fordi det her, det er jo et slot eller kloster, som har eksisteret nu i... Ja, hvor længe sagde du, det havde eksisteret? Altså, det har jo... Klosteret blev grundlagt i 1151, ikke? Jamen, det er jo helt vildt, så nu kan jeg ikke lige hovedregne, men en del år. Jeg kan heller ikke. Så det er vel lige dårligt, kan jeg høre. Nå, ja, hvordan holder... Ja, undskyld. Ja. Nej, jeg vil bare fortælle, det kan jeg ikke glemme at sige, at man kan også på udvalgte tidspunkter i løbet af dagen, så kan man gå ned i kælderen. Munkenes kælder er jo super stemningsfuld med hvælvinger og sådan. Der kan man sætte sig ned, og så kan man få læst en historie højt af en af vores formidlere. Som er sådan et historiefortælling, men med sådan et mystiske historier, lidt gådefulde historier, en lille smule uhyggelige. Så vi går derned? Ikke meget, men jeg ved ikke, om der er til okay. Næste. Jo, det er klokken 11:15. Det er nu. Hold da. Det var heldigt. Man skulle tro, det næste var timet herfra, jo. Det her, det gælder om at bukke sig lidt. Ja, nemlig. Der sidder allerede nogen klar herinde. Jeg tror, det er Elisabeth, der skal fortælle. Kom med mig. Jeg kan lige gå med ind. På klosteret har vi en meget gammel bog. Sirligt skrevet med pæn blæk og det fineste kalveskind bundet rundt om sig. Bogen er fra middelalderen, og i bogen kan man læse historien om dengang munkene i Esrum fik besøg af selveste djævlen. Historien starter en forårsdag. En ung mand kom forbi Esrum kloster og bankede på klosterporten. Den gamle broder Stefan, han åbnede porten og spurgte, hvad klosteret kunne hjælpe med. Den unge mand sagde, at han havde ros, og at han gerne ville være køkkendreng i klosteret. Stefan synes, at Ros han virkede ret høflig og tænkte, at Ros sikkert var en rar og dygtig ung mand. Og derfor så gav han ham lov til at tjene som køkkendreng med køkkenmesteren i kælderen, hvor de lavede mad. Og Ros var faktisk en rigtig dygtig og flittig køkkendreng. Og der gik ikke længe før ham og køkkenmesteren blev rigtig glade for hinanden. Køkkenmesteren lod Ros langsomt arbejde mere og mere på egen hånd. Og en dag blev Ros optaget som munk på klosteret. Han blev til broder Ros. Alt var godt i køkkenet. Lige indtil køkkenmesteren og broder Ros en onsdag morgen kom op og skændes om, hvem der skulle hente sækken med tørrede ærter i fadeburet. Det skal sige, at sådan nogle sække dengang var virkelig store og tunge, ikke? Så det kan jeg godt forstå, at man diskuterer, ej, vil du ikke gerne tage den, det gider jeg ikke. Men det kom de op og skændes om, hvem der skulle tage den. Det skulle vise sig, at det var farligt at komme op og skændes med broder Ros. Ros blev nemlig rigtig sur, og han senere på formiddagen sørgede for godt med ild under den store suppegryde. Og da vandet i suppegryden kogte, og han var sikker på, at alle munkene var til tidebøn i kirken, så de ikke kunne holde øje, så skubbede han simpelthen køkkenmesteren i den store gryde, så han både druknede og blev kogt i suppen. Broder Ros, han skyndte sig at løbe ud i klostergården og råbe om hjælp. Alle munkene, de kom løbende ud af kirken, og han fortalte dem, at der var sket en forfærdelig ulykke. Køkkenmesteren, han var druknet i suppegryden. Broder Ros havde ingen anelse om, hvordan det kunne være, at det var sket. Munkene forsøgte at trøste Ros. De havde jo set, hvor godt ham og køkkenmesteren de havde det sammen. Ja. Hvem skulle nu lave mad på klosteret, når køkkenmesteren han sådan var død? Det blev heldigvis broder Ros, nu hvor han var så dygtig. Ikke? Altså, køkkenmesteren var jo så glad for ham, så han kunne jo blive den nye køkkenmester. Det blev en helt ny tid på klosteret. Nu begyndte Ros nemlig at lave mad, som var lækker. Så lækker, at munkene til sidst hellere ville sidde omkring bordet og spise en masse mad, i stedet for at bede i kirken. Det blev endda så vildt på klosteret, at abbeden også tillod, at der blev drukket vin og øl dagen lang, og der kom en masse kvinder, der var med til munkenes middag. Det måtte man ikke dengang. Alle de ting,
som før var forbundet med munke. Det faldt sammen på klosteret. Det forekom, at munkene de blev forætte og fordrukne festaber, og ondskaben bredte sig så overalt på klosteret. Men en dag så måtte det jo slutte. Bruder Rus, han var ude at gå en tur i Gribskov. Han fandt en dejlig fed ko, som han slagtede bare derude i skoven. Noget af kødet tog han med tilbage til klosteret med det samme, og resten lod han hænge i et træ i skoven, så han kunne hente det senere, fordi altså en hel ko på en gang, det er altså også rigtig tungt. Han gjorde altså to ting, som faktisk brød reglerne på et kloster. For det første, så stjal han, fordi han vidste jo ikke, hvem den her ko den tilhørte. Og for det andet, så måtte munke faktisk ikke spise kød med dyr, der går på fire ben. Så, men herfra, så blev han heldigvis også opdaget. Fordi koen tilhørte nemlig en skovbonde. Og da bonden fandt ud af, at, at der var nogen, der havde slagtet hans ko og hængt den op i et træ, så lagde han sig på lur for at prøve at se, hvem tyven var, når han kom tilbage for at hente kødet for resten af koen. Bonden han ventede i lang tid, og pludselig så fik han øje på en frygtelig skikkelse, som havde hove i stedet for ben, altså hesteben med hestehove. Og han havde en lang hale, og i panden havde han store horn. Den her skikkelse, der kom hen igennem mørket, tog kødet, imens han talte om, hvordan han ville invitere abbeden og munkene med hjem til gæstebud i helvede. Bunden kendte nu, at det her det var djævlen, og han blev meget bange og foræret. Han løb alt, hvad han kunne, hen til klosteret for at fortælle abbeden, hvad han havde set og hørt. Da abbeden hørte om bondens fortælling, blev han rædselsslagen. Han forstod nu, at bruder Rus var selveste djævlen i forklædning. Han havde ledt alle munkene i fordærv. Han havde narret dem og fået dem til at bryde alle reglerne, som man har på et kloster. Han samlede alle munkene, som ved et fælles møde fik fanget Rus og førte ham hen i køkkenet. Her bandt de ham til en stor stegerist og stegte ham over stille ild, indtil han sprang i stykker og forsvandt ned i helvede igen, hvor han kom fra. Munkene gik herefter i kirken for at synge og bede til Gud om tilgivelse, om at lade sig forføre om djævlen, af djævlen, for det skal man jo ikke som munk. Historien forblev også en hemmelighed i mange år. Det var jo ikke ligefrem noget, munkene var stolte af. Men jeg kan ikke sige til jer, om det her det er en ægte historie. Men vi har jo fundet den der stejse. Men på samme tid vil jeg også sige, at den her tid i verden, ikke? Eller bare generelt som menneske, så er det jo altid lettere at skyde skylden på en anden. Ikke? Så det kunne jo godt have været, at bruder Rus bare var en ung herre, som egentlig bare måske blev den, der fik skylden for alle de forkerte ting, munkene gjorde. Og så var det jo let at få det overstået igen. Ikke? Men det kunne jo godt være, at det var rigtigt. Ikke? Tak fordi I ville høre min lille historie omkring bruder Rus her på klosteret. En ting er jo at få fortalt en rigtig uhyggelig historie. Det er, hvad det er. Det, der så kan gøre en historie rigtig, rigtig uhyggelig, det er, hvis den også er sand. Der er en historie, som er sand, og det er historien om tyskernes forfølgelse af jøderne i 1943 i Gilleleje og omegn. Her var Gestapo Jul, som han blev kaldt, på ivrig jagt efter jøderne. Det lykkedes ham også at fange en del af dem, men heldigvis slap langt størsteparten over 1.500 jøder afsted til Sverige. Vi har fået en snak med en af de gode lokale historikere, Søren Fransen, om hele historien bag oktober 43. Jamen, Søren Fransen, jeg har fået sat dig lidt stævne heroppe på Gilleleje Museum, hvor vi er ude i en af de, kan vi godt sige, altså sige koldere haller lige nu. Men det er jo fordi, vi befinder os jo i oktober måned, og det er 2023. Det vil sige, det er lige nøjagtigt
80 år siden, at den store flugt til Sverige, den gik i gang. Og der er jo tonsvis af myter og historier, som jeg håber, vi måske her i løbet af det interview kan få bragt lidt på plads. Men kan du sådan, for dem, der ikke rigtig ved det og ikke forstår det, kan du fortælle, hvad var det egentlig, der skete i oktober 1943? Ja, så det var jo de danske jøder, som var nødsaget til at flygte til Sverige. Og det var det jo, fordi det var efterhånden under krigen, selvom vi havde en såkaldt fredsbesættelse i Danmark, hvor tyskerne tog lettere på os end andre europæiske befolkninger på grund af aftaler om, blandt andet af, at vi skulle levere fødevarer til det hungrende tyske folk. Men der skete jo det den 29. august 1943. Der gjorde befolkningerne i de store danske byer opstand. Man ville ikke være med længere omkring det med en fredsbesættelse. Så det irriterede Hitler nede i Berlin, at nu var det lille danske folk også dem, der gjorde oprør, eller hvad vi skal kalde det, øget modstand mod hans tropper. Så han besluttede, at også de danske jøder skulle arresteres og deporteres til koncentrationslejre. Det var en situation, som var meget speget, kan man sige, fordi i virkeligheden var besættelsesmagten herhjemme, og i virkeligheden også langt ind i Gestapos ledelse, de var ikke særlig begejstrede for den besked, de havde fået. For det ville ødelægge det samarbejde, som man jo altså indtil da havde haft. Men man fik alligevel dulmet lidt på tingene, og det, der blandt andet skete, det var jo, at en Georg Duckwitz, en marineattaché i København, forsøgte at forhindre deportationen. Han rejste til Berlin og forsøgte at få Hitler og naziapparatet i tale, men det lykkedes ikke rigtigt, og derfor gik der så efterfølgende fra hans side en besked til de to socialdemokratiske ministre eller folk, H.C. Hansen og Hans Hedtoft, hvor de fik besked på, at natten mellem 1. og 2. oktober ville der ske en arrestationsbølge i Danmark, hvor man ville arrestere de danske jøder. Men du tænker mig så lige at lige spørge egentlig, fordi at vi er jo helt fremme her i oktober 43, og krigen var jo kun der til en gang i maj 45, i hvert fald for Danmarks vedkommende. Ikke? Men så hvordan havde danskerne været indtil da, altså indtil her i midten af 43? Havde vi sådan ligget lidt på ryggen og med benene i vejret? Der havde jo været altså denne her situation, altså man forsøgte jo at blande sig så lidt som muligt for den danske befolkning, altså undgå tyskerne og være dem, der alligevel viste, at de var modstandere selvfølgelig af besættelsessituationen. Her i Gilleleje, der sker der jo det, at man får tyske tropper den 14. april kommer de første, så sidder ude på sejlpladsen eller her ved Gilleleje og skærer i noget gammelt morgenrugbrød. Og en af fiskerne, Bent Christian Nielsen, han har været på havnen, og han kommer forbi, han boede ude på Østre Strandvej, så går han forbi stedet, hvor de her tyske soldater sidder. Og han bemærker deres situation, så går han hjem til sin kone og fortæller, hvad han havde set. Så siger han til hende, kan du ikke smøre nogle ostemadder og pølsemadder og lave noget kaffe,
fordi så går jeg over til disse stakkels mennesker med det, og det gjorde han. Og der gjorde han selvfølgelig meget kraftigt opmærksom på, at de havde besat hans land, så han var modstander af, at de var her. Men ud fra et kristens synspunkt og næstekærlighed, så kunne han ikke se på, at nogen var i nød, og derfor skulle de have det her af ham. Når de var færdige, kunne de gå over og aflevere porcelænet over i det hus derovre, og det gjorde de så. Jeg fortæller den historie, fordi den er noget af det tankegods, som er vigtigt at forstå, hvis man skal sætte sig nærmere ind i, hvad der sker i Gilleleje under besættelsen. Fordi det var dengang et meget religiøst fiskersamfund, hvor man altid hjalp kollegaer, men folk, der var i nød på en eller anden måde. Og derfor fik den indstilling egentlig betydning hen over krigens første tre år. Jeg har et eksempel til nede på Vesterbrogade, der ligger en Luthers missionshus. Og en dag dukker der et par tyske soldater op og spørger bedellen, der har opsyn med huset, om de kunne få lov at bruge missionens andagtssal, for de var en 8-10 kristne soldater, som gerne ville have mulighed for at dyrke deres kristendom. Og det kunne han ikke give umiddelbart tilladelse til, men han spurgte formanden for samfundet, og han vidste heller ikke helt, hvad han skulle, så han gik til sognerådet og orienterede dem om den henvendelse, han havde fået. Og man blev så enige om, selvfølgelig skulle de have lov at benytte andagtssalen. Det eneste krav var, at man skulle hænge sine våben ude i våbenhuset eller i entréen, før man gik ind i salen. Og det endte så med, at der i en længere periode hver uge kom de her soldater og holdt andagt i det her hus. Se, det er jo en menneskelig forståelse, der ligger bag sådan et arrangement som det her. Vi har også eksempel på, hvordan et par tyske soldater er med til gudstjeneste i julen i Gilleleje Kirke. Og efterfølgende så går de op til præsten og siger, at de har behov for at tale med præsten, fordi de har noget sjælesorg. Og han inviterer dem så med op i præstegården, hvor de får kaffe og så videre. Og så får de snakket ud om deres problemer. Og de var så glade for det her, at de til nytår, så kommer de og afleverer en buket blomster til præstekonen, som tak for den hjælp, de har fået. Altså, i virkeligheden var der en social kontakt med værnemagten her i Gilleleje under krigen, og det fik faktisk nok betydning for det forløb, der så kommer omkring det med jøderne i oktober 43. Altså, når vi nu står her i dag i 2023, og står her i hallen. Vi kan jo godt erkende en ting, det er jævnt køligt, og det blæser, og det er rigtig møgvejr. Men altså, den lille båd, som vi lige var glemt af her, er det en af de både, der har fragtet jøder over, og kunne man virkelig komme over i så lille et fartøj til Sverige? Nej, det er ikke en båd, der er sejlet til Sverige. Dens historie er, at det er en båd, vi har fået fra en fiskerfamilie ude i Villingebæk. Og båden har været brugt til at sejle jøder ud fra stranden til en fiskekutter Falken, som Johannes Nielsen i Villingebæk havde. Og vi har i den sammenhæng haft mulighed for at undersøge
alle forholdene omkring båden og de sejladser, som blev foretaget. Fordi det er sådan, at flygtningene skulle, når de kom til Sverige, udfylde et skema, hvor de redegjorde for deres forhold, hvad de også havde betalt for at komme over osv. Og der kan vi se, at denne kutter Falken i løbet af 2 dage i oktober, begyndelsen af oktober, bringer, så vidt jeg husker, er det 38 flygtninge til Sverige. Det er sønnen til Johannes Nielsen, Niels Anker Nielsen, som kom her for en 3-4 år siden og spurgte, om vi havde interesse i at få den båd, og det sagde vi jo ja til med det samme. Så det er en meget, meget autentisk ting, at den har altså været brugt til at sejle jødiske flygtninge ud til en ventende fiskekutter. Hvordan egentlig, altså jeg har hørt et tal på 1.300 jøder, der blev reddet ud fra Gilleleje, og så kan man sige, så de nærliggende strande. Altså holder det tal egentlig? Ja, det holder i hvert fald, og det er spørgsmålet, om det i virkeligheden ikke er lidt for lille. Fordi de undersøgelser, jeg har lavet sammen med Lennart Rasmussen, som er søn af den toller Gunnar Nielsen, der modtog flygtninge i Sverige, viser faktisk, at vi nok nærmere, når vi lægger hele antallet sammen, dels her fra selve Gilleleje, men også fra kysten øst og vest for Gilleleje, så nærmer vi os nok omkring 1.500 flygtninge i alt. Og der var, hvis jeg husker det korrekt, 8.500 jøder i Danmark på det tidspunkt. Ja, sådan 8.000 eller noget af den. Så det er en pæn procentdel alligevel. Det er en pæn procentdel, ja. Ja. Men hvordan, altså, hvordan foregik det egentlig? Fordi nu i dag, der har vi jo masser af veje, og vi har alle sammen biler og cykler og alt muligt andet kan komme til og fra. Men i oktober 43 har det jo været noget anderledes. Altså, hvordan i alverden kom jøderne overhovedet frem til selve Gilleleje? Ja, så det var jo sådan, at da denne aktion mod jøderne gik i gang, så var det sådan, at man havde nået at advare de fleste af dem, fordi der gik denne her uofficielle meddelelse bagom, og man havde en sammenkomst i synagogen, hvor menigheden fik besked på, at nu var denne her aktion ved at være lige forestående, så de skulle se at komme væk i en fart. Og så sker det, at man i første omgang for mangens vedkommende søger op af kysten syd for Helsingør. Og der er ikke nok overfartskapacitet for jøderne der, og der er også noget med, at nogle kræver for store pengebeløb. Så i virkeligheden var der var nogle bureauer i gåseøjne i København, grupper, som arbejdede med at arrangere de her flygtningeruter. Og de prøver at finde kuttere, men også større fartøjer, som er villige til at sejle, og der har man så fået en besked om, at nu har man mulighed for at benytte nogle store skonnertfartøjer i Gilleleje. Og det gør, at alle de flygtninge, som ikke har kunne komme over fra sydkysten, de får besked på, at I skal bare tage til Gilleleje. Så er der nogle store fartøjer der, der bringer jer til Sverige. Og det sker altså på et tidspunkt lige i begyndelsen af oktober måned. Det vi taler om her, det er den 5. oktober, som er en af de rigtig store dage, hvor Gribskovbanen transporterer i hundredvis af flygtninge til Gilleleje. Det foregår ganske åbenlyst. Jøderne får besked på at tage toget fra Københavns Hovedbanegård til Holte, videre til Hillerød, og så Gribskovbanen. Og der kan vi se, at Gribskovbanen den dag er nødsaget til at indsætte et ekstra tog. Der kan vi se i passagerbogen, at der står, at der med det tog var 300
14 passagerer, og så står der yderligere jøder. Og det vil jo sige, at i løbet af ganske få dage og timer, så bliver Gilleleis befolkning forøget katastrofalt. Der kommer i dagene her, 5. og 6. oktober, der kommer en 400-500 flygtninge til byen. En by, der på det tidspunkt havde 1700 indbyggere. Den 5. oktober, der lykkes det så at få en skonnert afsted fra Gilleleihavn med 120 flygtninge. Det var skibet Louise. Men det rygte med, at der bare var mulighed for at komme afsted fra Gilleleje, det var gået for vidt ud. Der var for mange, der søgte herop, og det er derfor, at vi får denne her meget kritiske situation, hvor Gestapo så efter Louises afgang, Hans Juhl fra Helsingør, dukker op her i byen. Og der var det gerne sådan, transporterne havde jo foregået i dagene forinden også, der var ved at være sådan en praksis, når Hans Juhl tog fra Helsingør og kom til Hornbæk, så ringede kystbetjenten i Hornbæk til Gilleleje og sagde, nu er han altså på vej, nu skal I se at få alle flygtningene væk. Og det var også tilfældet den 5. oktober, hvor man havde fået flygtningene op af bådene, som lå klar til at sejle til Sverige. Der var kun et fartøj, som tilsyneladende ikke havde fået den besked. Det var H211 Dannebro, som lå intetanende med ca. 20 flygtninge. Og lige i det øjeblik, Hans Juhl og kystbetjent Koppelgaard går ud på molen for at ligesom overvåge, hvad der foregår, så starter de båden og forsøger at sejle ud af havnehullet. Og da de kommer derude, så går Gestapo-hjulet frem og råber halt. Og de bliver så overraskede, så de sætter fuld speed på båden, således at Gestapo-hjulet skyder mod styrehuset. I den situation, så slår båden bak, og motoren den stopper, og de to fiskere springer ud i vandet og svømmer over mod Østmolen og redder sig op der. Flygtningene driver ind på Østmolen, og de ved ikke rigtigt, hvad de egentlig skal, fordi de har betalt en hel del penge for at komme til Sverige, og der vil de over. Så de fleste af dem bliver på Østmolen. Det er kun 4-5 stykker, der træffer en anden beslutning, løber op til byen. Og så er der altså den situation, at Hans Juhl, han ønsker at finde de her to fiskere. Og der er det jo sådan lidt mærkeligt, at her hvor vi står nu, i det hus derhenne, der boede Jules Svendsen. Det var ham, der ejede Dannebro. Det var den ene af de to besætningsmedlemmer. Og Johannes Andreasen, han boede i huset lige over på den anden side af gaden her på Østergade. Og der har vi en beretning om, hvorledes han kommer hjem drivende våd og kommer ind i huset derovre. Det er en flygtningefamilie Brøndsted, der har fortalt den historie. Og da man bliver klar over, at de er efterlyst, og at Hans Juhl har forsøgt at få kystbetjenten Koppelgaard til at finde ud af, hvor de boede osv., hvad der er så også. Han er nødt til at oplyse det, selvom han forsøger at forhale det lidt. Så ender det altså med, at de er nødt til at flytte flygtningene over for nummer 15 derovre, således at de ikke skal findes der. Og ganske rigtigt ved ca. 11-tiden om aftenen, der bliver der husundersøgelser på ejendommen derovre. Så det lykkes ikke at finde de to fiskere. Og næste dag,
Det var sådan, at Juel Svendsen var svigersøn til Martin Klu, der boede i huset her. Og Martin Klu var med til at få gjort Dannebrog sejlklar igen. Og så gjorde de den ting, for at de ikke skulle blive fundet og opdaget med båden, at han malede det ene tal i bådens nummer over, så at det nummer, Hans Juel havde fået opgivet, det passede altså ikke med, hvad der stod på den båd. Men man fik så den 6. om formiddagen, så fik man rigget til her i byen, at de to fiskere, de kunne komme afsted til Sverige. Og det er de første gelejefiskere, som flygter til Sverige. Hvordan, nu var der jo jøder ombord i båden. Altså, hvad skete der med dem? Jamen, jeg rendte Juel ikke om på den anden side? Og... Ja, jo, altså, jeg kan godt lige uddybe det der lidt, for det er sådan set en lidt interessant historie, fordi Koppelgaard, han bliver bedt om af Hans Juel, at han skal gå med dig over til de her jøder. Altså, kystpolitiet prøver jo al magt at lægge så mange forhindringer overhovedet, for de var jo med i at forsøge at få jøderne til Sverige. Så han foreslår, om de skulle nemlig gå uden om havnebassinet. Og han foreslår, at jeg tror, jeg finder en jolle, så kan vi sejle derover i stedet for. Og det var meget længe, før han fandt en jolle og en mand, der ville med derover. Men det lykkedes så til sidst, og Juel og en medhjælper og så Koppelgaard, de kommer afsted i denne her jolle. Så på et tidspunkt, så lyder der et skud over fra Østmålen. Og Juel, han tror, at det er ham, der bliver beskudt. Så han bliver så forfjamsket og bange, så han falder ned i bunden af jollen, hvor han så ligger sikkert og ryster, om der kommer mere skyderi. Det viser sig så efter krigen og senere, at det skud, det blev affyret af en kystbetjent, som var på vej ud for at hjælpe jøderne. Men da han nåede et stykke ud, så snubler han over en sten, og hans revolver går af med en fejltagelse. Så det er en lidt komisk historie, og pistolen ryger ned mellem nogle sten, hvor den så blev fundet flere år efter fuldstændig rusten. Så det er jo egentlig... Men du spurgte om, hvad der blev af jøderne derovre. Ja, dem, der ikke flygtede, de bliver sat fast af Gestapo. Bliver i første omgang bedt om at gå ned til missionshotellet hernede på Havnevej, hvor de bliver låst inde i nogle rum. Og så kommer der et par transportvogne, det vi kalder prærievogne, som det ved man godt være for nogle vogne, og transporterer jøderne til Horserød. Og det er de første jøder fra Gilleleje, der bliver taget ved den lejlighed. Ja, fordi det er jo, man kan sige, dem, der blev taget, som man for det meste gerne hører om, det er dem, der forsøgte at gemme sig op på kirkeloftet. Og det var jo, som jeg lige husker det, med den svage historiske sans, jeg har, så er det jo i forbindelse med at de skal afsejle hernede fra, og så opstår der en misforståelse om, at tyskerne kommer nu, og så render folk i alle retninger og havner blandt andet på kirkeloftet. Er det den rigtige historie, eller... Det er nogle ting, som indgår i den meget komplicerede historie, som det her i virkeligheden er. Altså, sagen er den, at kirkeloftet var man nødt til at tage i brug som skjulested, fordi der kom så mange jøder til byen. Alle i byen havde jo næsten jøder boende i de her dage. Og præstens giver så på et tidspunkt grønt lys til, at nu kan man tage loftet i brug deroppe. Og alle ved, at loftet er i brug, og man kommer med mad og andre ting. Så der er ikke altså det er et skjulested, men alle er klar over, og
og også de gestapofolk, der har været i byen. Hans Juhl har meget tidligt, sådan som jeg fornemmer det, været klar over, at der var noget der. Men altså, det har jo så heddet sig, at Juhl, han først kom til Gilleleje sent om aftenen den 6. oktober, som vi nu snakker om her. Og det er en viden som, og oplysning, som blandt andet fremgår den retssag, som jeg har været igennem i Rigsarkivet. Det var jo sådan, at datteren på badehotellet, Ruth Vagn Nielsen, efter krigen blev anklaget for at have angivet jøderne på Gilleleje Kirkeloft. Og den historie, den blev rejst, fordi Hans Juhl hævdede, at han om aftenen havde været på badehotellet og havde talt med Ruth Vagn Nielsen, der havde nævnt, at der var jøder på kirkeloftet. Men i virkeligheden så er der andre udsagn fra beboerne her i byen, der i virkeligheden afslører, mener jeg, at Hans Juhl allerede var i Gilleleje om formiddagen. Fordi det er jo så dagen efter den 5. oktober, hvor han var heldig at få fat i 20 jøder, og det gav jo blod på tanden. Så der er ingen tvivl om, at han straks, sådan som jeg ser det, er vendt tilbage til Gilleleje dagen efter. Men den episode, som du nævner omkring det såkaldte falske råb, den hænger jo sammen med, at den 6. oktober ved middagstid var der aftalt en afgang med skonnerten Flybjerg. Og Gunnar Flybjerg, som jeg har talt med for en del år siden, fortæller hvorledes, at han laver en aftale med en lektor fra Helsingør, Mogens Schmidt, som gør, at han skal tage en stor last jøder, og der er lavet aftaler om det osv. Og, han når at få 187 jøder ombord i skibet, hvor der så pludselig kommer et råb oppe fra Havnevej om, at Gestapo kommer, Gestapo kommer. Og det skaber vild panik, for der står en frygtelig masse mennesker på kajen stadigvæk og venter på at komme ombord. Og de løber så ind mod byen, mod fiskerlejet, og så skal man finde opbevaringssteder til dem. Og der er der igen det, at kirkeloftet kommer i brug. Men i virkeligheden tror jeg, at Hans Juhl har stået og kigget på hende, denne folkeskar. Han har været i byen allerede på det tidspunkt, men har ikke kunne gøre noget, fordi han ikke rigtig havde mandskab til at sætte en større aktion i gang. Det sker først om natten til den 7. oktober, hvor byen bliver undersøgt. Ja, en meget stor del af husene bliver undersøgt for, om der skulle være jøder på stedet. Men de flygtninge, der sidder på kirkeloftet, det er 60 personer. De 60 personer, de bliver så taget af Gestapo og Hans Juhl sidst på natten. Men den historie, som også knytter sig til det her, det er en historie, som handler om en ung jøde, Gert Lilienfeldt, som på det tidspunkt lige var omkring 20 år. Han var i sin tid flygtet fra Tyskland i slutningen af 30'erne og havde taget arbejde i Danmark som landbrugsmedhjælper. Det var svært, fordi de danske myndigheder var meget restriktive med at give arbejdstilladelse, nok også på grund af arbejdsløsheden osv., til flygtningen, der kom udefra, og altså også til de jødiske flygtninge fra Tyskland. Så han har egentlig en meget vanskelig tid.
Men til sidst bliver han klar over, at han er nødt til at flygte til Sverige. Og da han havde et job i Hornbæk på det tidspunkt, så ender det med, at han kommer til Gilleleje. Og han er så den, som han, ham har jeg også talt med i sin tid, han stoler ikke på andre end sig selv. Så han forsøger at komme ud af kirken, for han er klar over, at den er helt gal. Fordi der var en masse Gestapo i byen sammen med værnemagtssoldater. Han ser sit snit til at kravle op af en stige og op på træværket over klokkerne i Gilleleje kirke. Og der ligger han så og håber på, at han kan undgå arrestation. Efter at Gestapo har taget de 60 flygtninge ned, går de en ekstra tur på loftet for at finde ud af, om der skulle være nogen, der skjulte sig. Og det var der så. Så han blev også taget ved denne her lejlighed. Det har så i eftertiden hedde sig, at den flygtning, der gemte sig i loftrummet på Gilleleje Kirke, kom ud af kirken, men senere omkom ved et forsøg på at flygte til Sverige med en jolle, hvor han så skulle drukne. Den historie, den skal så sættes sammen med en anden historie for at få det, vi nok kan opfatte som det reelle forløb på loftet. Der var på loftet sammen med flygtningene en norsk frihedskæmper, Wilhelm Lind, som var med fra København for at hjælpe flygtningene og var altså kommet med op på loftet. Og han finder ud af på et tidspunkt, og der er vi fremme ved en 11-12 tiden, der viser det sig, måske lidt senere, der viser det sig, at Gestapo er ved at etablere en afspærring af kirken og ved at opstille lyskaster og en maskingeværrede over for kirkens indgang. Det kan man se oppe fra loftsvinduerne, at der er ved at ske noget. Man kan også høre, at der er ved at ske noget. Så Wilhelm Lind, han siger ud over loftet, hvis der er nogen, der er stærkt belastet, som jeg er med modstandsarbejde eller andet, så vil jeg anbefale, at de kommer med mig, for nu prøver jeg nemlig at komme ud af kirken. Der har tilsyneladende været en trappe i den østlige del af kirkeloftet, der er gået ned bag alteret til en dør ud på kirkegården. Og Wilhelm Lind, han flygter ned af trappen, og som han siger, så hører han en, der følger efter ham ned. Og, men han hører ikke mere om ham. Wilhelm Lind springer ud af døren og springer ned på terrænet nedenfor. Der er sådan en rundgang rundt omkring kirken. Men han springer ud der og ned bag en gravsten. Og det viser sig senere, at den gravsten og det gravsted tilhører en jødisk familie med en jødestjerne på. Men han ligger bag stenen, og han hører og kan se faktisk, at de tyske soldater går en tur rundt om kirken, og havde han lagt hånden op på stenene, så var der måske en af dem, der havde trådt ham over fingrene, så tæt var det på. Men Wilhelm Lind slipper altså på denne her måde, men den historie med ham, der fulgte efter, den kommer man senere frem til, at det antageligt drejer sig om en ung tysk jøde, Bruno Schmidt, som kom med en båd. Han kommer altså ud af kirken, og han flygter og forsøger senere at komme til Sverige, hvor han kommer med i en robåd, der forliser, og han drukner.
Og der har vi så sammenknytningen med den anden historie. Nu har vi ligesom fået de to historier reddet ud, hvad det egentlig var, der sandsynligvis skete. Altså, når man nu sådan lige tænker lidt over det, så altså Gilei i oktober 43 så jo gevaldigt meget anderledes ud, end den gør i dag. Byen var jo væsentligt mindre. Så et eller andet sted har tyskerne og Gestapo-julen måske ikke været sådan helt så slemme alligevel, fordi de må jo nærmest have været rundt i fremmede mennesker i byen. Det er jo gået foregået lige under tyskernes næse her. Så kan man antage, at de måske sådan også har vendt det blinde øje lidt til, eller er det bare svineheld? Ja. Se, det er jo så det, som vi også er nødt til at have med i denne sammenhæng, fordi jeg nævnte jo tidligere, at der var sociale kontakter mellem værnemagten. Det er navnlig værnemagten, det handler om. De tyske værnemagtssoldater, de kom jo i Gilei by, og de snakkede også med befolkningen, og på den måde var der nogle sociale kontakter, og i virkeligheden må vi gå ud fra, at mange af de soldater, der netop var her, de var ikke nazister. De var tvunget ind i den tyske hær og var altså blevet sendt til Danmark. Der var jo en radarstation ude på Gilbjerg Hoved, oprettet i 1942. Og det mandskab derude, de kom som sagt i byen og snakkede også ved nogle lejligheder med befolkningen. Og ja, vi har også beretning om, hvordan man drikker en kop kaffe og snakker om forskellige ting osv. Da så situationen omkring jøderne kommer, og det her forløb, som vi har været inde på her, så er det faktisk sådan, at efter den 6. oktober, der blev det forbudt at sejle fra Gilejehavn længere. Det var kystpolitiet, der nedlagde forbud, og det var man nødt til. Havde man ikke gjort det, så havde tyskerne overtaget havnen, og så havde situationen været endnu værre. Så sker der det, den 7. Så bliver transporterne lagt ud til Smidstrup Strand. Og det er jo så på den anden side af Gilbert Hoved. Men ved en lejlighed, så taler en af fiskerne her i Gilei, eller bliver ringet op af en, om det har været kommandanten eller hvem det har været, det er jeg ikke helt klar over. Der sker i hvert fald et ordskifte, hvor kommandanten, lad os kalde ham det, siger til fiskeren i telefonen, vi ved udmærket godt, hvad det er, der foregår, men vi har tænkt os at vende det blinde øje til. Og i øvrigt vil jeg gerne sige til jer, at I skal passe på, for der er mange stikkere i Gilei. Det er en tysk værnemagt, eller marinesoldat var det nok, som siger det her. Og det sidste, han siger, det er, at som I ved, har vi en strandbred ude ved stationen her. Den må jeg godt benytte, når jeg skal have jøderne afskibet til Sverige. Så på den måde var der jo en forståelse omkring de her ting. Og der kan man så sige, at der er sådan set et skel i udviklingsforløbet efter oktober 43, fordi så går vi ind i de sidste år af krigen, og der er hændelsesforløbet meget, meget dramatisk, i hvert fald i den sidste del af forløbet. Fordi, altså nu her, da det her forbud mod at sejle ud fra Gilei, det kommer, ja. Det betyder jo så vel også, at dem, der har taget sejlturen over til Høganæs, over til Sverige, altså hvor mange af dem kan overhovedet komme tilbage?
Altså tænker du på fiskerne? Eller? Jeg tænker på fiskerne, hvis de først har været over på den svenske side, kunne de så overhovedet komme tilbage til Gilleleje? Ja, altså det kunne man stadigvæk på det tidspunkt. Men den udvikling, der foregår, sagen er den, at det, at man tager jøder i Gilleleje den 5. oktober, det sætter jo fokus på tingene. Altså Hans Juhl havde i virkeligheden opsigten med hele kyststrækningen. Han var leder af overfartskontrollen i Helsingør, hvor han skulle sikre, at der ikke kom nogen til Sverige, som ikke skulle derover. Men det indbefattede også kyststrækningerne vest og syd for Helsingør. Og det betød altså, at han havde en meget stor arbejdsopgave der. Men da han fandt ud af, at der altså foregik transporter, og det var det, der var noget af det problematiske, var, at fiskerne også tog modstandsfolk med. Fordi det med jøderne, det kunne man måske godt til en vis grad have accepteret, selvom det var ulovligt. Men det med modstandsfolkene gjorde, at Gilleleje og kyststrækningen kom i søgelyset. Og det betød, at man i januar 1944 oprettede et Gestapo-kontor i Gilleleje ude på Blåbærbakken. Det var en Gestapo-mand, der hed Schulze, der fik ledelsesfunktionen. Men det viste sig meget hurtigt, eller i løbet af 44, at det var ikke nok, og den pågældende var ikke dygtig nok. Således at man i februar 45, taler man i Gestapo-ledelsen i Helsingør om, at nu skal man altså have en mand, der er mere handlekraftig. Og det blev en Ernst Brøssamle, som gik under dæknavnet Bagmand, som fik jobbet. Og han tiltræder lige i begyndelsen af februar 45. På det tidspunkt er forholdene så tilspidsede, at denne yderligere optrapning fra tysk side bliver sat i gang, at fiskerne for 10 bådes vedkommende den 22. og 23. februar 1945 beslutter sig til at drage i landflygtighed i Sverige. De rækkede til fiskeri, som de plejede den pågældende dag, sejlede ud til fiskepladsen nord her for Gilleleje, men på et tidspunkt, da de ikke rigtig var synlige mere fra land, så sejlede de stik øst til Høgernes. Og fiskerne er i Sverige resten af tiden, hvor de indgår i den søværts modstandsbevægelse. Man er med til at transportere våben fra den svenske vestkyst til fragtskibe i midten af Øresund, der kommer fra Østjylland, typisk med brunkul, og så bliver våbenlast sat over på disse fragtfartøjer. Våben, som i starten var kommet fra England, og som så via fiskernes hjælp bliver bragt ud til fragtskibe og bliver senere fragtet ind til Dansk Havn, Frihavnen og andre steder, hvor våbnene så ligger nede i de her tørresmuld, og kranerne bare tager tørresmulden op, og så er der våben i og så videre, så bliver det kørt væk på lastvogne, og så får modstandsbevægelsen våben. Ikke? Men det var en meget farefuld ting, fiskerne var ude i der. Fordi det var om natten, det var natlige sejlture, hvor man ikke kunne være sikker på, om der ikke pludselig dukkede en tysk patruljebåd op. Og det havde været katastrofalt, så hun blev skudt, hvis man blev truffet i den situation. Det leder mig også hen til et lille spørgsmål, fordi vi har altid hørt om, hvordan at tyskerne de jagtede jøderne i Gilleleje, de besejlede over alle de her ting. Men altså, hvor mange
personer fra Gilleleje kom ind i problemer med tyskerne og blev anholdt i forbindelse med de her transporter? Det var der sådan set en hel del, der gjorde. Fordi inden at det her foregår med at 10 både tager beslutningen og siger, nu sejler vi til Sverige, at nu kan vi ikke mere. Der var det så i december og i december 44 og i januar 45, der var der en halv snes personer, blandt andet fiskere, som var blevet anholdt i Gilleleje for modstandsvirksomhed og også for jødesalads faktisk. Så det gik stærkt ud over rigtig, rigtig mange. Og de sidste måneder af krigen, der har vi her i Gilleleje et decideret terrorregime fra Gestapos side, hvor en masse mennesker, som overhovedet slet ikke rigtig havde foretaget sig noget og gjort noget, de bliver anholdt og bliver tortureret og på den måde mishandlet. Der er også flere af dem, der bliver sendt til Vesterfængsel og videre til Frøslevlejren osv. Så det var en rigtig styg tid, de sidste måneder af krigen her i Gilleleje. Nu er der jo så også den her evige diskussion, den har været der så mange gange efterhånden, den lænder næsten ikke til det, men det er nødt til det. Det er jo den her med, at der var jo fiskere, som sejlede folk over til den svenske side, uden at få en krone for det. Og så var der andre, som også tog sig godt betalt for det. Men et eller andet sted skal man ikke også have det med, at det var jo sindssygt farligt. De risikerede livet jo. Så et eller andet sted kan man jo egentlig godt forstå det. Men når det kommer til i den sidste ende, så altså, hvor mange reelt tog sig ind betalt for at sejle jøderne over? Altså, der var jo normalt opkrævning af et pengebeløb. Og det er jo klart, fordi der er jo brændstoffer, der er alt muligt andet, der skal afholdes der. Men der var en rigtig stor risiko ved det her forløb. Og så var det jo det, at de priser, jeg nævnte tidligere, at der var nogle bureauer, der handlede med rejser i København. Og der var priser på der. Og det, at vi får den situation med, at den 5. 6. oktober kommer der for mange til Gilleleje, hvor det viser sig, at der ikke er sejlkapacitet nok. Der er ikke fiskekutter eller større fartøjer nok til at transportere de her mennesker til Sverige, og det betyder, at jøderne prøver desperat at få kontakt til fiskere, som de kan få til at sejle. Men de har allerede aftaler med en masse mennesker, og der er det faktisk sådan, jeg har et eksempel på en dame, der kommer hen til i øvrigt til fiskeren her på ejendommen, Martin Klu, nede på Havnevej, og siger til ham, kan du ikke sejle min familie til Sverige, fordi sådan og sådan, vi er 10 personer, og jeg vil give dig 35.000 for det. Så skal man så lige for at få en dags fornemmelse af, hvad det beløb var dengang, gange med 24. Så det var et kolossalt beløb. Men Martin Klum måtte sige, kære fru, jeg har aftaler med flere, så jeg kan altså ikke sejle deres familie om, og de må prøve at finde en anden fisker. Byen flød med penge i de her dage, fordi flygtningene desperat prøvede at komme afsted, og hvad er et liv værd? Det har man også diskuteret sidenhen, og der har ikke i eftertiden været nogen kritik fra jødisk side om, at fiskerne fik store beløb ind imellem. Der var store omkostninger ved det her, og det som er vigtigt, og som vi blandt andet gør med den bog, vi har skrevet, Kurs mod friheden, det er at prøve at få tingene sat ind i en
sammenhæng, en historisk sammenhæng, hvor det er vigtigt at forstå forløbet i hele krigen og hvad der sker omkring de her ting. Egentlig, nu bliver trækker jeg sådan lige søgelyset lidt væk fra Gilleleje, og så tænker jeg på, altså, da det nu er, at man sætter den her aktion i gang, og de danske jøder skal indfanges i hele Danmark, altså er der overhovedet nogen i Danmark, der har nogen idé om det, som vi jo så ved alt om senere hen, Theresienstadt og så videre, alle de her tyske koncentrationslejre, altså har vi overhovedet nogen anelse om, at det er det, at der er fremtiden for de jøder, der bliver taget og sendt afsted? Altså virkeligheden i de tyske koncentrationslejre og hvad der skete med dem, det var meget længe noget, som den danske befolkning ikke rigtig var klar over. Men det, at man fra dansk side har den her samarbejdspolitik, det er noget af det, der også, fordi selvom man fik et brud med samarbejdspolitikken og får et departementschefstyre herhjemme, så gør ministerierne og departementscheferne altså stort arbejde for at skåne de danske jøder så meget som muligt. Det er også forklaringen på, at de danske jøder havner i Theresienstadt, fordi det var jo Hitlers propagandalejr. Det var jo der, hvor han forsøgte at give et indtryk af, at det at komme i koncentrationslejr, det var jo nærmest en ferie. Man lavede koncerter og arrangementer og så videre, som man fik filmet til den internationale presse og så videre. Og der var altså en uofficiel aftale om, at de danske jøder ikke skulle sendes videre til de stykke lejre med gaskammerne og så videre. Men på bagsiden af Theresienstadt, der var der altså jernbanespor, som førte til de her lejre, og som blev benyttet, når jøder fra andre lande ankom til Theresienstadt. Ja. Altså vi kan man sige, at altså, Gilleleje er jo specielt netop kendt for hele den her jødeaktion og flugten og alt det her. Men altså, hvor stor var modstanden i Gilleleje egentlig imod tyskerne? Der var jo selvfølgelig frihedskæmpere rundt omkring, ja. Men altså, var det sådan, så der skete aktioner, så blev der sprængt lidt jernbaneskinner og gjort forskellige andre aktioner mod tyskerne, eller var det først, da man kan sige, sejren er over, lige vil sige? Altså, i virkeligheden, så som du selv nævner, der var en modstandsafdeling, Søstjernen, som omfattede folk her i byen og alle mulige steder. Det har simpelthen fungeret på den måde, som det har fungeret andre steder. Det er det, du snakker om med sprængning af jernbaneskinner. Ja, vi har oplysninger om, at Gribskovbanen nede ved Hillerød bliver saboteret i den sidste del af krigen. Men der er et forhold, som man lige skal være klar over omkring det med modstandsbevægelsen i Nordsjælland. Egentlig var man ikke interesseret i at lave alt for meget blæst om, hvad der foregik i Nordsjælland. Af hensyn til de våbennedkastninger, som foregik i Gribskov, kunne man være sådan relativt ubemærket omkring dem, så var det jo sådan set den bedste udgang af sagen. Men der var modstandskamp, og den blev intensiveret i den sidste del af krigen. Yes. Nu er der jo den her store aktion her i oktober 43. Men altså, hvordan stod det egentlig til? Altså, hvor mange fik tyskerne egentlig reelt taget af dem, der egentlig var i Gilleleje på det her tidspunkt? Jamen, altså det, vi skal nok regne med, at det er et sted mellem 80 og 100. Altså ikke kun i Gilleleje. Fordi altså i virkeligheden var der i Helsinge en meget udbygget modstandsbevægelse, som endte med at blive travlet op på grund af en dansk Gestapo-mand, Georg Holm Christensen, som var tilknyttet Gestapo her i Gilleleje. Og det lykkedes ham at
travle modstandsbevægelsen i Helsinge op. Det har vi også noget om i vores bog, ikke om Helsinge, men om denne Georg Holm Christensen, som var en af de rigtig kedelige fyre. En skidt gal. Ja. Men hvordan, når du nu er her, der var jo børn, vi kender jo alle, næsten jeg tror, alle, der var også noget historieinteresseret i hvert fald, kender godt til Tove Udsholt, som jo var et af de jødebørn, som blev efterladt i Gilleleje. Altså, hvor mange børn bliver egentlig efterladt i Gilleleje og taget ind af Gilleleje-familier? Altså, så vidt jeg er orienteret, så var det tre børn, hvor du selv nævner to Udsholt som den ene af dem. Ja. Altså, hvordan... det er jo igen her, tænker jeg bare, ekstremt flabet, fordi det er at tage en jøde ind direkte under næsen på tyskerne. Altså, hvordan i hjemmes navn, altså, kunne byen bære sig ad med at tige stille? Det er jo ja, altså, fantastisk. Det var selvfølgelig farligt, og man vidste jo ikke, hvad det reelt set var for nogle folk, der var i værnemagten og så videre. Så derfor var man selvfølgelig meget påpasselig, og Tove har jo fortalt, hvordan befolkningen her i byen også passede på hende. Jeg var klar over, at hun havde den baggrund, og at det var vigtigt, at hun blev beskyttet, når hun færdedes i byen osv. Ja. Så det... men altså selve... Hvad skal man kalde det? Altså, hvor mange kalder jeg dem banditter? Altså, var der sådan cirka i Gilleleje? Altså, fordi det er ligesom om, at det har ikke været nemt at være tysker, og det har ikke været nemt slet ikke været nemt at være SS eller Gestapo i Gilleleje. Fordi de fik måske ikke ligefrem et skud i ryggen, men der hjælpen til dem, den var i hvert fald ikke særlig stor. Nej, altså... Gestapos kontor på Lysglimt ude på Strandbakkerne, der var en 7-8 ansatte, og så et par danske Gestapo-folk også. Og dem har vi sådan set rimelig overblik over, fordi de er nævnt i de retssager, der bliver rejst efter krigen. Nu kommer jeg lige i tanke om, at jeg spurgte lidt tilbage, for jeg kommer i tanke om kirkeloftet igen. Historien går jo om, hvem der angiver, at jøderne gemmer sig heroppe på loftet. Men altså, hvad tænker du? Er det Gestapo-hjul, der har været vaks der? Eller var der reelt en stikker? Der var jo flere, der blev beskyldt for det bagefter. Jo. Ja, som jeg sagde tidligere, så var det så åbenlyst, det der foregik omkring kirkeloftet. Og derfor den retssag, som bliver rejst mod Rudvarg Nielsen på foranledning af Hans Juhl, eller rettere sagt på vidne og udsagn fra Hans Juhl, den ender i første omgang med, at Rudvarg Nielsen får 16 års fængsel. Hun appellerer på stedet til landsretten. Og landsretten foretager undersøgelser, og i september 1946 så falder dommen, som er en pure frifindelse. Og det er den, fordi landsretten har fået øjnene op for, at man ikke kunne være sikker på, at Hans Juhl ikke havde fået meddelelsen om jøderne på kirkeloftet, før han snakkede med Rudvarg Nielsen på hotellet om aftenen. Og det understreger meget, meget tydeligt, hvad der var scenariet, at alt var kaos i byen, og alle vidste, at der var jøder på kirkeloftet. Selv tyskerne? ja. Ja. Men hvad var egentlig... var der nogen repressalier? Nu tænker jeg på, at der er jo præsten og graver og så videre her, der jo selvfølgelig har kendt altid de jøder, der var på loftet. Bliver der egentlig nogen repressalier mod dem? Altså mod de tyske? Mod vores præst og graverne op i Gilleleje Kirke. De må jo have vidst, at
at jøderne sad op på deres eget loft jo. Altså, gjorde tyskerne så noget mod, kan man sige, kirkepersonalet? Altså, vi kan så tage præsten. Præsten fik jo måske et lille nervesammenbrud om morgenen den 7. oktober, da det blev stå klart, at jøderne på kirkeloftet var taget. Men, og det har hed sig i eftertiden, at han så straks søgte et andet embede for at komme væk. Det gjorde han altså ikke, fordi han er præst i Gilleleje frem til juli 1944. Der søger han et andet kald, hvor han får præstembede i Alsønderup. Der er situationen den, at han har følt sig truet af tyskerne her i Gilleleje. Det er der ingen tvivl om. Han skulle bare væk. Og det bevises egentlig af, at de flytter præstefamilien til, som sagt, Alsønderup i juli 1944. Og de er dårligt kommet inden for døren i præstegården, før at de bliver ringet op af kommunekontoret her i Gilleleje, som fortæller, at de har lige haft besøg af Gestapo, som gerne vil have oplyst, hvor Gilleleje's præst var flyttet hen, fordi man var interesseret i at snakke med ham. Så da de havde fået den besked, så var der ikke andet at gøre for pastor Kjeldgaard Jensen, at han måtte flygte. Og han overnatter i en skov i første omgang nede ved Alsønderup, men dagen efter ser det ud til, at han tager til København. Og han henvender sig på Kofod Skole, hvor han bliver skjult og får et job, hvor han passer nogle kaniner eller gør et eller andet. Ligesom går under jorden på den måde. Det gør hans kone også. Hun flytter ind til Østerbro i København, hvor hun tager job hos en ældre dame som hushjælp. Og der lever de altså med det resten af krigen. De har nogle små børn på det tidspunkt, og de kommer ud på Lukasstiftelsen på et lille børnehjem derude, hvor de så lever til krigen er afsluttet. Så det havde store konsekvenser for dem, det her. Det understreger bare igen her. Det var bestemt ikke ufarligt at gå imod tyskerne. Nej, det var det bestemt ikke. Nej. Slet ikke. Nej. Men så jeg vil sige tusind tak for bare et lille bitte indkig, et lille fli af det historiske guldtæppe, der er omkring oktober 1943, ja. Og de år, der fulgte efter. Tak skal du have. Tak. Vi lever i så usikre tider, at der bør tænkes flere tanker om, hvordan vi skaber bedre vilkår for en verdensfred. Det mener en række borgere fra Gribskov og Hillerød Kommune, som er gået sammen i en særlig dialoggruppe. Gruppen forsøger at sætte mere gang i dialogen om, hvad der skal til for at skabe fred på jord. Vi har været ude at snakke med to af medstifterne fra Gribskov for at høre til, hvordan de i alverden skal kunne lade sig gøre. Kan du ganske kort fortælle, hvad er det, I har gang i? Jamen altså, vi er jo med i en lille gruppe, sammenrendt gruppe, som er ret nystiftet, som blev meget inspireret af denne her bog her, som Tænketanken, eller Omtænketanken, ah, ja. Nej til oprustning, ja til bæredygtig sikkerhedspolitik, har udgivet i foråret. Ja. Og vi deler os alle sammen nogle bekymringer, eller mange store bekymringer omkring den udvikling, der er i verdenssamfundet og også herhjemme, ikke? Hvor vi synes, at
konflikterne de bliver lige skrappe nok, ikke? Og vi begynder sådan at tænke, ved om der snart er nogen, der kaster et eller andet form for atomvåben og sådan nogle ting. Og hvad kan vi så gøre som almindelige borgere for at blive klogere og bedre i stand til at deltage i den offentlige debat om, hvad skal der gøres? Altså, kan man diskutere oprustningen for eksempel? Kan man diskutere nogle andre måder at forebygge de store konflikter på? Mm. Kan man diskutere nogle andre måder eller nogle måder at nedtrappe dem på, sådan så at man ikke står lige med knappen på fingeren eller fingeren på knappen? Som du selv siger, det kan jo nærmest godt virke lidt, altså at vi står på trappen af noget. Det indimellem ser det ret slemt ud, vil jeg sige. Ja. Og Hanne, du har også kastet dig ud i det. Ja. Og jeg ved, at Kirsten har jo haft gang i noget tidligere, der har haft lidt det samme snært over sig tilbage i 80'erne, ja, med at snakke fred. Hvad har fået dig til at tænke, at det her det er vigtigt nok til, at jeg gerne vil bruge tid på det? Jamen, det er måske aldersbetinget, jeg ved det ikke. Ja, jeg tænker jo, jeg har børnebørn. Ja. De får antagelig også børn. Ja. Så det er jo meget affødt af, jamen, hvad fanden er det, vi har gang i som menneske her på jorden? Ja. Så når du spørger, så har det jo også fat i, at okay, hvad kan jeg gøre i forhold til dem, jeg har sat i verden, og dem, de har sat i verden? Altså, hvad er det egentlig for et aftryk, jeg gerne vil efterlade? Okay. Og derfor, for mig er det vigtigt at være med i det her, fordi jeg synes, at det, jeg hører på medierne, ikke er... Det er ikke tilfredsstillende for mig. Altså, jeg har sådan fornemmelse af, at der mangler noget i den historiefortælling, vi hører. Hvad mangler? Jamen, vi er inspireret af Svetlanas bog, der hedder Krigen har et kvindeligt ansigt, eller hvad der den hedder, noget i den stil, som jo fortæller fra et perspektiv, som ikke handler om våben, om drab, om maskiner og kanoner, men om, hvad gør det ved almindelige menneskers liv, okay, når der er krig. Ja. Og det er for mig utrolig vigtigt, at det kommer frem i lyset. Hvordan vi gør det her, Kirsten? Altså tidligere, der gjorde I det jo, kan man sige, sikkert meget med samtalens kraft. Ja, altså det, hvis vi går tilbage til 80'erne, og sådan som det, vi havde det i Helsinge for fred, som vi havde dengang, det var jo før kommunesammenlægningerne. Altså, vi holdt jo nogle møder med hinanden, og vi snakkede, og så lavede vi aktioner i Helsing. Jeg kan huske, at vi lavede noget gadegøjlteater, hvor jeg sådan gik på line på Østergade på en snor. Og vi klædte os ud med ting og sager, og vi klippede fredsluer i karton, som vi satte op på juletræet, når det kom op ved gadekæret. Og sådan en hel masse ting. Og så deltog vi selvfølgelig i de store fredsdemonstrationer. Altså, fordi det meget, meget dengang, der handlede fredsarbejdet jo om, at få nedtrappet den konflikt, der stod mellem øst og vest, nede på grænsen, altså på jerntæppet på hver side, ikke? Hvor der stod nogle rigtig store grimme raketter. Ja, og hvor der var en mur, Der var også en mur, og der var meget, ikke? Men det var specielt raketterne. Ikke? Dem var vi virkelig bange for, ikke? Fordi så vidt jeg ved om ikke, at de også havde et lille atomsprænghoved, det tror jeg næsten, de havde. Mm. Det var i hvert fald, og det lykkedes jo på et eller andet tidspunkt. Det er ikke sikkert, at det var fredsbevægelsernes fortjeneste, men jeg håber da, at vi har været med til at få de der raketter væk i hvert fald. Ja. Og det kan man jo også kalde en form for sådan en slags nedtrapning af en trussel. Ikke? Det var det, vi lavede dengang. Og du synes så, at nu er vi nået dertil igen? Ja. Vi er langt forbi. Jeg synes, det endnu er noget, ikke? Fordi det er, altså der er jo dukket mange flere problemer op, både globalt og sådan set også herhjemme, ikke? Som også indebærer en meget stor risiko for kommende krige og konflikter, altså hele klima- og miljøproblematikken. Ja. Altså jeg har været med til at lave klimaforum op til i forbindelse med COP15 i 2009. Og allerede dengang, hvor vi havde et stort internationalt gruppe samlet, der kunne man jo se, at noget af det, der ville komme på grund af de klimaforandringer, der var i gang, det ville være kampe om vandressourcerne, drikkevandet simpelthen. Ja. Og hvis der er noget, der kan udløse krig og konflikter, vi ser det også i Afrika, hvem sidder øverst på flodens strøm og kan ligesom bremse på dem, der er nedstrøms, ikke? Det kan udløse konflikter. Ikke? Mangel på mad kan udløse konflikter.
rigtig mange ting, som... Og det føles også lidt som om, at der er rigtig mange ting i øjeblikket. Jamen, nu nævner du selv det med vandet, ikke? Altså det hele, og klimaopvarmningen, og også det der med ressourcekrigene, som vi kan forvente, der kommer, kan jo virke voldsomt skræmmende. Ja. Men i virkeligheden, så har jeg tror altid, at en af grundene til konflikterne har jo været på statsplan en geopolitisk interesse i at sidde på nogle ressourcer, det vil sige olie, gas og andre ting af den der slags. Det har jo ligget nedenunder kornforsyning. Ja, ja. Der har været meget sjældne mineraler, som det var rart at få fingre i, og som andre sad på, så kunne man lige gå ind og stjæle dem. Ikke? Ja. Så der er jo potentiale til alle verdens årsager til krig. Så kan jeg måske spørge dig, Hanne, fordi altså, I har startet det her nu. Kan du fortælle lidt om, altså, hvad er det her præcis, I forventer, at man skal kunne? Hvis man nu sidder derhjemme og tænker, jeg vil også gerne engagere mig lidt. Hvad er det, I kommer til at gøre nu her fremadrettet? Altså, hvad folk får lyst til at gøre, det ved jeg ikke, og det skal heller ikke blande mig i. Det vi fra Fredsinitiativet i hvert fald gerne vil, det er at brede temaet ud. Hvad vil det sige? Og arbejde for fred. Ja. Altså, er det overhovedet en mulighed? Altså, er det værd at drømme om? Eller skal vi bare droppe den drøm og sige, fred være med det? Nej, det kan vi så ikke. Det vil være altså, ja, fred være med det. Nej, men så vi vil jo gerne lægge op til en debat. Hvad er det, man kan gøre? Hvad kan man gøre? Ja. Alternativ til at opruste og bruge sindssygt mange penge på våben. Men vi er jo bare nogle få danskere oppe i Nordsjælland. Altså, hvad kan vi gøre? Også, altså, hvilken forskel kan vi gøre? Skal jeg fortælle dig en hemmelighed? Meget gerne. Havet er fyldt af dråber. Ja. Det udgøres af dråber. Sådan tænker jeg tit. Ja. Og hver enkelt af os er en dråbe. Ja. Man kan jo ikke sige, at du eller jeg eller Kirsten er ligegyldig. Det er vi jo ikke. Mm. Det er jo klart, som enkelt menneske, ja, der kan du jo så gøre, hvad du kan og hvad du synes. Det er jo ikke, fordi det er uden betydning. Nej. Vi prøver med et offentligt debatarrangement at formidle brede temaet ud, få nogle nye vinkler på, og forhåbentlig også skabe lidt forhåbning om, jamen vi kan godt gøre noget andet end at slå hinanden og naturen i smadre. Yes. Altså der er alternativer til det her. Og så, altså vi har jo tænkt os at lave flere debatarrangementer med andre temaer ind, men omkring det samme er fred mulig. Det kunne være, Kirsten, du lige skulle fortælle, hvad er det næste? Hvad er det, vi kan se frem til nu her? Det første debatmøde, som vi har her den 24. oktober i Hillerød, i 3F's lokale nede på Milnersvej, der har vi fået Henning Salling Olsen, som har været med til at oprette den her omtænketank, som jeg nævnte, til at komme og indlede. Og der har vi jo bedt ham om at forholde sig til forskellige temaer. Og så noget som, er det muligt at lave en bæredygtig sikkerhedspolitik? Og hvorfor er der ikke mere fokus på fredsinitiativer og på fredelige løsninger end på hvordan fører man krig? Ikke? Jeg kan bare se med krigens døgn i tv. Ikke? Ja. Der er ikke nogen, der har noget med fredens døgn. Nej, for eksempel, vel? Det er der ikke. Og hvad med alle de menneskelige lidelser, der kommer ud af det? Bare se, hvad der foregår. Mørderierne i Gaza, bare som et eksempel på, at der er så meget menneskelig lidelse involveret i det. Mm. Og så, om man kan løse konflikter ved fredelige midler, for eksempel ved dialogen. Okay. Og det, der synes jeg jo, at altså de her... Jeg prøver at have den op en gang, så vi kan se, hvad er det der? Jamen, det er... Omtænketanken Nej til oprustning, ja til bæredygtig sikkerhedspolitiks første skrift, og det er så, når omtænketanken består af, er dannet af en hel række mennesker, som har ret mange år på banen, og som kommer fra forskellige områder af samfundet. Okay. Og men det handler så meget her om bæredygtig sikkerhedspolitik. Hvad skal der til for, at vi kan få en bæredygtig sikkerhedspolitik? Ja. Som, hvor ikke alt sikkerhedspolitik handler om militær og oprustning. Altså som alternativer for ligesom at flytte fokus over på, at der er andre og bedre måder at skabe sikkerhed for de stridende parter på. Begge sider af de stridende parter på. Og der slutter de sig jo så også på et meget fint notat.
hold slut citat, som vi også i vores gruppe synes er rigtig godt, og det er taget fra Palmekommissionen helt tilbage i 82. Ja. Og der står, at nationer og befolkninger kan kun føle sig sikre, når deres modparter føler sig sikre. Den der balance, den er rigtig god. Og så tager de jo fat på sådan nogle foreløbige tanker om, hvad er nogle elementer, der kan gå ind i en bæredygtig sikkerhedspolitik. Okay. Og det er jo det, vi gerne vil være med til, også at få flere mennesker til at snakke om, sådan så vi får en mere udbredt, nu bliver det så kun lige her i vores område, men det kommer jo andre steder også, der er mange fredsinitiativer, at få en mere udbredt debat og viden, sådan så at der er flere, der faktisk kan gå ind i en reelt demokratisk debat på landsplan om, hvad gør vi? Skal vi putte flere penge i krudt og kugler, eller skal vi gøre noget andet, eller skal vi gøre begge penge? Så man kan sige, at I opretter faktisk lidt jeres egen tænketank? Det er måske så meget. Okay. Men altså, det kunne da godt være, at der kom nogle flere idéer på bordet, end lige dem, som omtænketanken har fundet på i første omgang. Så det er ikke bare noget med, hvad vi kan gøre lokalt, men også, hvordan vi kan ruste os til den demokratiske debat, som er nødvendig, og som mangler langt hen ad vejen. Kan man komme og deltage, hvis man ikke er med i initiativet? Jamen altså, vi håber jo på at blive rigtig mange. Okay. Og vi har lagt det ud mange steder, så det tror jeg personligt på, at vi bliver en 30-40 stykker. Ja. Og fredsinitiativet Hillerød og Gribskov er en åben gruppe, så hvis nogen har lyst til at være med, og personligt for mig virker det jo sådan lidt at nusse om min sjæl og dens bekymring. Ja. Altså at få lidt hold på, kan vi noget andet? Er der ikke andre veje at gå end det her? Altså simpelthen at få noget viden om, hvad er der ellers af værktøjer nede i værktøjskassen til, at vi kan håndtere konflikter på internationalt niveau? Det er jo et kæmpe stort spørgsmål, I stiller egentlig. Ja, fuldkommen. Fordi der er jo ikke nogen, der har løst det endnu. Vi har stadigvæk konflikter. Ja. Der er også bliver krige. Altså, nu nævnte du selv Hamas og Israel, ikke, som det seneste eksempel. Ja. Vi har også Ukraine og Rusland. Ikke? Ja, de kæmper på livet løs lige nu. Ja. Jeg tror, det handler meget om tankemåder, bevidstheder. Altså, hvordan er det, man tænker, når man har magt? Ja. Fordi det, jeg synes, og det, jeg følte, da Rusland gik ind i Ukraine, jeg tænkte, hold da op. Er det koldkrigen, der er opstået igen? Jeg troede, vi havde forladt det for årtier siden, at den der måde at løse konflikter på, at vi bare skal slå hinanden i hovedet, at det havde vi forladt. Jeg troede, at vi som menneskehed var blevet mere og videreudviklet, var kommet til et andet sted, vil jeg næsten sige, end at det er den måde, vi løser konflikter på. Altså, jeg tror ikke på, at det er menneskets natur at løse konflikter på den måde. Jeg tror, det er systemproblemer. Altså, det er nogle systemer, der gør, at det er det der, der finder sted. Og systemer kan vi godt lave om på, hvis vi altså kunne blive enige om det. Derfor synes jeg, det er super, super vigtigt for mig at få noget mere viden om, hvad er der af andre muligheder. Okay. Er du enig i det, Kirsten? Ja, sådan stort set i hvert fald. Ja. Jeg synes, der er en ting, som jeg godt vil lægge til, også når du snakker om, hvor mange måneder der kommer til vores møde. Ikke? Ja. Altså, vi har jo, udover at vi har inviteret Gud og hver mand af dem, vi selv kender, så har vi også inviteret altså alle de politiske partier i Hillerød Kommune, uanset om de sidder i byrådet eller ej. Ja. Og vi har været rundt på de store, der er jo mange uddannelsesinstitutioner her i Hillerød. Det er og der har vi været rundt og sætte sådan et lille opslag op om, at der er det her møde, og vi har jo for nu også på ordentlig vis kunne sætte opslagene op, så har vi jo også talt med nogen, der bestemmer, som rektorer og sådan nogen. Okay, ja. Og de er faktisk alle sammen dem, vi har talt med, været meget positive, fordi vi tænker, at den nye generation, de unge gymnasieelever, og i de uddannelsesinstitutioner, der ligger lige over. Ikke? Det er jo dem, der skal være med til at løfte det her. Det er det da. Så hvis de begynder at blive mere informeret og kan diskutere og forholde sig til det, så har det været en af vores gruppes bidrag til måske en lidt bedre fremtid. Ja, nu siger du det der med at hænge det op på gymnasierne og sådan noget. Altså, det kan virke som om, at de unge, og det er nok bare mig, men jeg har det lidt som om, de unge er delt i to lejre. Der er nogen, der går meget op i det, og så er det de helt apatiske, der bare sidder foran deres computer og nærmest ikke ved noget om, om,
om hvad der sker rundt i verden. Har del af det, eller er I mere forhåbningsfulde? Altså, det har jeg ikke spekuleret så meget om, må jeg indrømme. Okay. Jeg håber bare, at vi når ud til nogen, som vil være med til at bære de her diskussioner og debatter videre. Hvad med dig, Hanne? Nej, men jeg færdes ikke så meget i de der ungdomskredser, og mine børnebørn er ikke så store endnu. Nej. Men altså, jeg tror, altså, selvom du ikke er aktiv, og selvom du ikke beskæftiger dig med det bevidst, så tror jeg, det rumster hos alle. Altså, alle følger jo med i nyheder. Ja. Så jeg tror, det kan udmønte sig på mange forskellige måder. Ja. Så jeg tror ikke på, at der er nogen blandt ungdom, der bare tænker, nå, fuck det, det er jeg da skide ligeglad med. Sådan tror jeg ikke, det er. Okay. Altså, det kan være, altså, det fylder meget mere hos nogen end hos andre, men jeg tror ikke, det er fuldkommen fraværende. Det er i hvert fald svært at ignorere. Ja. Altså, i dag, ikke? Det vil det være. Men det virker også som om, at vi er en verden, der er fyldt med mange problemstillinger. Okay. Og det kan, altså, nu nævnte jeg selv lidt med noget klimaopvarmning. Ja. Ikke? Og så er der jo krigene. Ja. Og så er der den her højredrejning, man ser rigtig mange steder rundt om i verden, hvor det bliver mere og mere ekstremt. Mm-hmm. Altså, ja. Som begrænser demokratiet. Som begrænser det. Ja. Nærmest slår det ned, ja, nogle steder. Ikke? Det kan jo ikke virke. Man kan heller ikke glemme naturen. Og heller ikke, nej, endelig ikke. Den ødelæggelse, der finder sted også, ikke? Den er enorm. Som jo også er en, jeg vil lige sige sidegevinst, men det er jo et dårligt ord. Ja, en dårlig gevinst, kan man sige. En negativ konsekvens af krig, at ødelægger jo rigtig, rigtig meget natur. Ja. Og da, altså, vi skal jo have vand, vi skal jo have luft, vi skal jo have noget at spise. Altså, det nytter jo ikke noget, vi ødelægger naturen. Nej. Hvordan er jeres forhåbninger til fremtiden, Kirsten? Ja. Mm. Det er lidt svært at sige, fordi på den ene side, så er der jo mange grunde til at være pessimist. På den anden side, altså, hvis vi ikke tror på, at det kan blive bedre, så var der ingen grund til at begynde på det her. Så kunne jeg sidde og hygge mig med noget helt andet. Ja. Og det gør jeg jo så ikke, fordi jeg tror, at der måske et eller andet sted kan komme til at flytte noget på et tidspunkt. Jamen, håbet, det kan være et kraftfuldt redskab. Ja. Jeg er jo optimist som grundindstilling, ja. Og jeg har ikke for lang siden hørt et program på P1, der hedder Den Sødeste Overlever, som er en forskning i vores genetiske disponering, okay, som forsøger at bevise, at vi via evolutionen, altså udvælgelsen som art, der er dem, der er bedst til at samarbejde, dem der overlever. Ah. Det synes jeg jo er stærkt opløftende at høre sådan et program, men jeg tror på det. Ja. Altså, jeg tror ikke på, at der er nogen almindelige mennesker, der ikke skal sidde og styre sin magt. Altså, os som almindelige mennesker, vi ønsker jo at leve i fred og fordragelighed. Der kan jeg sagtens hente andre holdninger, for eksempel. Altså, hvor de siger, ja, at vi er måske på mange måder, hvis man tager det som et gennemsnit, som det, vi er måske ikke, vi har ikke måske den der respekt for naturen længere, for eksempel. Vi har ikke den respekt for hinanden længere, som man måske havde dengang, vi havde mange små samfund. Vi lever i store byer, og det kan virke stressende hver dag. Føler du stadig ikke, at vi kan overleve på det gode? Altså, jeg synes, der er flere komponenter i det der spørgsmål. Det ene er, hvad vi som art på jorden, som menneske, hvordan er vi egentlig indrettet? Noget andet er jo det samfund, vi bor i. Ja. Det er jo det samfund, vi bliver placeret i, påvirker jo, hvordan vi agerer. Det gør det da. Så det er jo både og, vil jeg sige. Altså, det er jo både, hvordan vi er indrettet, og så er det jo det samfund, som vi så bliver en del af, der former vores muligheder som menneske på jorden. Så jeg synes jo, at vi skal lave fredskabende samfund, hvis du spørger mig. Ja. Der har det som fokus. Altså, fokusere på det også. Det er længe siden, vi har haft en march i Danmark, der rigtig betyder noget, synes jeg. Jeg kan huske, vil du være med? Så mange år siden, vi har haft klimamarcher og sådan noget. Ja, men klimamarcherne, synes jeg, ærligt talt ikke ændrede meget. Vel? Altså, jeg var selv med til en af dem. Det var koldt og vinter, og vi gik rundt og råbte og skreg ned langs mod Christiansborg. Ja, ja. Og så kan jeg huske, da jeg var helt barn, der gik vi Barsebæk-demonstrationer, ja, ja, og vi sang, og vi gik march og sådan noget. Ja, ja. Det var atomkraft. Det er først derfor nylig, de lukkede Barsebæk, godt nok. Ja, ja, men det, altså, det lykkedes dog, men det kan der jo have været også andre faktorer til. Men for lige at vende tilbage til det der, du siger med, at for mange mennesker bor i byerne, det er jo fuldstændig rigtigt, at hvis man bor i meget store byer, så skal der noget til, før at man får så meget kontakt
med og forståelse for naturen, og at vi selv er en del af naturen. Hvis ikke man kommer ud, og der er nogen, der hjælper en til at komme ud over byens grænser og faktisk være i naturen. Og der er der er jo mange organisationer. Spejderne, de er også sådan nogen, som går ud i naturen. Ikke? Det er så en lille del af befolkningen, ikke? Men der er der også nogen, der kan få noget fornemmelse der. Danmarks Naturfredningsforening og andre initiativer tager jo også meget. Der er kender også Naturskolen i Abigrifskov for eksempel. Ikke? Altså, det er jo nogle initiativer, som virkelig... Også med forældrenes hjælp, tager børnene med ud og lærer dem om alt det spændende, der faktisk er i naturen. Det skal der mere af. Ja. Det skal mere af, og det er jo så også noget, som måske skal bygges ind mere i undervisningen i skolerne. Altså der er mange vinkler, hvor man kan på forskellige vis kan sætte ind i at lave en større forståelse. Jeg tror, i forhold til det med naturen, om det kan være fredsskabende, det er jo en spændende tanke. Ja. Altså, vi ved jo godt, der findes naturterapi og sådan noget, som jo så går ind og gør noget ved ens indre liv. Ja. Jeg tænker, at børn, hvis de bruger mere tid i naturen og bliver vejledt i, hvordan man skal behandle naturen med respekt, så kan den der, når man nu vokser op som et nyt lille menneske, hvis man lærer det der med at vise respekt, det kan godt være, at det er nemmere i forhold til det der forsvarsløse, altså tilsyneladende forsvarsløse, der er i naturen, at det kan være med til at udvikle en grundlæggende respekt for det, der er omkring en, som jo så også kan føre over til, at der skal også være plads til andre her. Det skal ikke kun være mig eller min gruppe, der skal være her. Så det har vi jo ikke lige talt om, Kirsten. Ikke så meget, nej. Det er jo det, I skal tale om. Meget det, det skal jo løftes og drøftes. Ja, men det var en god vinkel ind i det. Ja. Og det er jo også noget af det, som de netop her i Omtænketanken, når de skriver sådan om nogle byggesten til en bæredygtig sikkerhedspolitik. Der er mange ting med i det, men de var også netop inde på hele klima- og miljøspørgsmålet, at det er en vigtig del af sikkerhedspolitikken. Ja. Altså, at man får taget hånd om de ting, som truer der. Hvordan føler du, tiden er i dag i forhold til, kan man sige, da du var yngre? Jamen, det synes jeg er svært at sige noget sådan fornuftigt om, fordi da jeg var yngre, der var jeg jo heller ikke der, hvor jeg er i dag. Der havde jeg ikke den viden og den erfaring, som jeg har nu, som jeg har bygget op, ikke? Så den kan have set meget anderledes ud, men jeg kan i hvert fald huske der fra 80'erne, at der var en grund til, at jeg var med til at stifte Helsingen for Fred i sin tid, sammen med Jørgen Strøm, som var ham, der tog det rigtige initiativ. Ja. At det var jo den her bekymring for atomkrigen og for fremtiden og for mit barns fremtid osv. Så den bekymring var der jo, og den er jo... Jeg kan sige, den forsvandt ikke, da raketterne forsvandt. Ja. Men altså, den har jo, det ligger jo som en understrøm. Altså, ikke noget, så dukker det mere og mindre op i bevidstheden en gang imellem. Og nu er det åbenbart blevet for meget, så nu må vi gøre noget igen. Jamen altså, jeg synes da bestemt, at der er sket en opblomstring i konflikterne. Ja. Fordi det, jeg kan da huske, efter de begyndte...